gerne se det. Vi er så pæne. Ich glaube, jetzt geht's wieder langsam.
stengernes hest. Hvis den skal hest, har 5 gangarter. Den går skridt, trav og galop som andre heste. Og så kan den gå pas og tønd. Vi viser jer nogle af gangarterne. Så ser vi en hest, som går trav. Se hvordan rytteren sidder op og ned i staden. Trav er ikke rart, når man skal ride langt. Hesten bedre end andre gange. Nu ser vi Øltønt. En hvide hest går trav. Eller hvad man nu kalder det. Det er i hvert fald ikke tønt. En grå hest går tønt. Thank you.
Ja.